Så han er på en måde, var han lidt punk, før punken. Jeg har været stor fan af Johnny Cash, lige siden jeg var helt ung, og jeg flyttede til USA, selv da jeg var 17 år gammel. Og der var han jo også, altså der var han bare en karakter, som man hurtigt stødt på. Han havde sådan en fandelig voldskhed, og noget, han brændte på en eller anden måde. Og så var han jo også en mand, der blev sådan en talsmand for de svage i samfundet, og for dem, som måske var blevet afskrevet på den ene eller den anden måde, og folk, der sad i fængsler. Og det synes jeg bare var meget sådan sympatisk træk i ham.